het is bezig met mijn functie. Het is helemaal... Ik denk dat ik nog goed zijn. Even nu. Precies. Ja, gemakkelijk. Zo, ja, hier komt je bij voor Isaac. Mijn spectrum. Zeg maar, ja. Net op een fout kan maken. Ja, en dus gewoon even winnen. Zo. Dat wil je niet weten, dus ik snap het. Nu is het wel, ik vind het immer om te knallen bij eens te delen. Maar het is wel komen, dus zie je nog meer. Ze zit her, ik skal til at se en film nede i filmlokalen. De andre er ikke kommet endnu, fordi jeg har tysk. Eller de andre tyske, så der er super andre, der ikke er nede. Så det er et eller andet, de kysser mig, så den lortes film, jeg egentlig ikke rigtig gider se. Men det er sådan en, jeg husker, at det var 3 timer. Det var 2 timer, måske, tror jeg, det var. Så det skal vi til at se nu. Og så ses vi nok mere. Okay. Ja, hej og velkommen til kvæg, altså. Jeg er ikke kommet hjem fra arbejde, klokken den er 7, så jeg er rimelig spørget. Jeg har fået julegave i dag. Jeg har fået en cafébesøg og bio. Cafédag og biografbilletter for 2 personer har jeg simpelthen fået af mit arbejde, så det er jeg selvfølgelig rigtig, rigtig, rigtig glad for. Men der kom en ny opdatering på GTA i dag, så den tænker jeg, at I har lyst til at downloade noget spil og sådan noget. Men desværre kan jeg ikke vise den, fordi jeg vil lave nogle video ud af det. Så det var alt for dag. Tak fordi I gav os noget. Så har vi også hernede. Peace.